også med sidste år. Der nåede han dog kun et par etaper. I år gik det betydeligt bedre. Ja, der var dog dage, hvor Ivan Retz-Todt måtte have hjælpemotor. Jeg tror, vi ligger som nogle af de allersidste, fordi vi havde et uheld her tidligere for 3 etaper siden. Så vi prøver bare at få det bedste ud af hver eneste etape og få det til at glide og køre så godt som muligt. Bilen kom i gang igen. Bilen kom til Dakar. Ivan Retz-Todt gennemførte som nummer 75 af 83, der kom i mål. Han var 53 timer og 43 minutter efter vinderen. Men i dette game, der er det at gennemføre i sandhed også en sejr.